Halløj. Jeg vil bruge det sidste af den tid, jeg har tilbage af dagens lys. Og den tid, jeg har tilbage af mit lånte kamera. Jeg lige at lave en video om noget, jeg har lovet tidligere. Og det var at tale om leverrensning. Og jeg har selv gået i gang med sådan en kur, og så stoppet, da jeg endelig fandt et studie omkring det inde på en hjemmeside, der hedder alternativ.info. Der er flere forfattere, der har startet den her craze med at skulle rense kroppen på den her sådan relativt voldsomme måde. Og en af dem, det er Andreas Moritz, som blandt andet også har skrevet Kræft er ikke nogen sygdom, og Rens din lever og helbred dig selv. Og den tredje bog hedder Elsk dit hjerte og lev længere. Og han har endda lavet bøger om, hvordan man kan kurere, altså ud over cancer, AIDS og sådan nogle ting. Men i forhold til, at han har hele den ayurvediske mystik med inden, og fordi folk er desperate for at få hjælp til deres lidelser, så bliver der skabt et gap, hvor der er folk, der følger det her. Mig selv inklusiv. Selvom man bagefter godt kan tænke, det lyder da rimelig farfetched. Men han påstår jo, at det er en af de ting, der er bakket op af Ayurveda. Og det har jeg også prøvet at undersøge, og umiddelbart så har de nogle rensningskurer, men ikke noget, der lyder som noget af det, han anbefaler i sin bog. Og jeg har oplevet flere. Jeg startede selv personligt, fordi jeg så en veninde, der netop blomstrede op lige i starten. Fordi man endelig føler, at man har noget empowerment over sin sygdom. For derefter at få det værre, fordi det er så hårdt og også meget voldsomt for kroppen at skifte kroppen over til vegansk kost på den måde, som han undlader ligesom at understrege, hvor glidende en overgang det skal være mod sådan et afgiftende liv, og det at leve vegetarisk eller vegansk bare rent i en periode. Det tror jeg er mere end rigeligt til at få afgiftet kroppen. Og man har langt de fleste har slet ikke brug for at lave de her hårde procedurer. Men jeg var selv meget plaget af min krop. Det er jeg stadigvæk. Ikke i lige så høj grad, men det skyldes måske også mere et sammensurium af vilje og alle de små ting, jeg nu har forsøgt at inkorporere i mit liv, selvom jeg er jo langt fra perfekt. Ryger og drikker indimellem, men prøver også at få lavet mine rygøvelser og yoga og prøver de her typer af selvhealing af. Og jeg kan virkelig, jeg synes selv, jeg kan anbefale de ting, jeg har lagt op. Og der er jo en kæmpe verden af muligheder, ting man kan tage fat på for at få det bedre. Lige så snart man har energien til det. Og den skal nok komme. Der er selvfølgelig tidspunkter, hvor man ikke har, men så vil man jo heller ikke kunne sidde og høre mig snakke lige nu. Tilbage til det med leverrensning. Så er det her jo bare en advarsel. Jeg vil ikke anbefale det, og artiklen beskriver bedre end hvad jeg lige kan her. Jeg kan lige forklare kort, altså kuren går ud på at helst skifte over på vegansk kost i en lang periode. Skal man drikke æblejuice i 5 dage. Så på 6. dagen, der faster du, drikker æblejuice, spiser måske en lille smule om formiddagen.
Så drikker man Epsom-salt, der virker stærkt afførende. Og så drikker man olivenolie med grapejuice. Og det er det, Andreas Moritz påstår fremkalder et mildt galdestensanfald under kontrolleret forhold. Giver en masse sten fra lever og galdeblære. Og dermed renser, og at de vitale organer de kommer op i en tilstand, hvor de kan bekæmpe nærmest hvilken som helst sygdom. Det nogle forskere i Thailand fandt ud af, 2 læger, var, at det danner en form for sæbe lud i maven. Og det er det, der kommer ud. Og jeg er jo ikke clairvoyant, så jeg ved ikke, hvad der er det rigtige svar. Men jeg tror ikke, Andreas Moritz har fat i den lange ende på det her, desværre. Der er en del tips i hans bog, der kan bruges, og som er fra det oprindelige ayurvediske koncept. Men ja, hvad der drev ham til at gøre, som man gjorde, det er svært at sige. Han døde i 2012. Så, men folk bruger stadigvæk hans metoder jævnligt, og jeg har set mange videoer med piger, der laver de her leverrensninger, og også oftere end selv han foreskriver. Og jeg ledte selv efter advarsler og kritik på nettet, og kunne ikke finde det. Og her er der så endelig noget med en reference til en hjemmeside med en artikel, der forhåbentlig kan gøre dig lidt klogere og lidt mere sikker på, hvad der er den rigtige afgiftningsmetode for dig. Om ikke andet, så bare vær glad. Bekymre dig så lidt som muligt. Selvfølgelig tager dig de problemer, der er på din vej. Men kun din egen, ikke? Så ha' det godt derude, og jeg håber, vi ses igen, når jeg får et nyt kamera.